For et halvt år siden kom jeg ud af et forhold, som viste sig at være rigtig dårligt. Det startede ellers meget godt. Jeg var rigtig forelsket. Vi havde det sjovt sammen, og han var rigtig sød, og jeg følte mig lykkelig sammen med ham. Som tiden gik, blev jeg gladere for ham, og han blev mere aggressiv. Jeg kan tydeligt huske, at vi lå på sofaen og så fjernsyn. Jeg skulle have et glas vand, så jeg blev nødt til at række ind over ham. Jeg kom til at spille ud på hans trøje. Han blev sur, skubbede mig hårdt væk, rejste sig op og råbte af mig. Jeg blev rigtig bange. Jeg havde ikke forventet sådan en reaktion. En dag startede der en ny dreng i klassen. Hans navn var Martin. Han virkede genert, så jeg ville gerne byde ham velkommen i klassen. Da klokken ringede, vendte jeg mig om for at snakke med ham. Han virkede flink og sjov. Jeg prøvede at lære ham at kende og byde ham velkommen. I frikvarteret introducerede jeg Martin til min kæreste. Vi sad og snakkede. Først var han med i vores samtale, men jo længere tid det gik, jo mere fjern blev min kæreste. På det tidspunkt tænkte jeg dog ikke videre over det. Et par dage senere skrev Martin til mig. Det var uforventet, og jeg troede ikke mine egne øjne, da jeg så teksten. Jeg havde åbenbart sendt nogle forkerte signaler til ham. Jeg havde ikke set, at min kæreste stod bag ved mig og læste med. Jeg kunne mærke hans hænder rive mig op af stolen, og han ruskede i mig. Han lod mig ikke forklare, men slog mig i stedet. Jeg var chokeret. Jeg troede ikke, han kunne finde på at slå mig. Jeg havde prøvet at glemme, at han havde slået mig. Jeg ville gerne have, at det blev som før. Men en dag i skolen blev det for meget. Jeg kunne mærke tårerne presse sig på, så jeg løb ud af klassen. Min veninde løb efter mig. Hun var bekymret for mig. Jeg løb mod toilettet. Jeg ville ikke have, at nogen skulle se mig græde. Jeg prøvede først at holde tilbage. Men hun rev op i mit ærme og så mine mærker. Alle mine følelser og tanker røg ud af mig. Min veninde gav mig et sidste skub til at slå op. Stop volden mod kvinder. Ifølge kvindecenter.dk udsættes 30.000 kvinder hvert år for fysisk vold fra deres mand, kæreste eller samlever. Der er desuden kvinder, der ikke politianmelder volden på grund af frygt eller andre årsager. Derudover findes der andre former for vold mod kvinder, blandt andet psykisk vold og seksuel vold. Især psykisk vold er meget svært at måle. Derfor er der mange flere kvinder, der bliver udsat for vold, end de 30.000, som bliver opgjort på kvindecenter.dk. Undersøgelser viser også, at vi helst ikke vil tale eller gribe ind over for volden. Den enkelte kvinde står derfor ofte alene. Derfor er det vigtigt, at der bliver taget hånd om problemet vold mod kvinder, og der bliver sat fokus på problemet i samfundet.